Erik, du skal til at tilpasse inddækningen her. Hvordan gør du det? Det gør jeg ved at mærke midt på lægten her, fordi så når jeg sker, at jeg tager en som det der, så knækker den over lægten her. Og så tager man ikke noget stabilitet fra den. Og så kommer den op over tagstenen her. Jeg skal lige have lidt af den trekant der. Ja, sådan en sideskørte kan komme på. Ja. Og så har du, hvad kan flex mellem tagstenen og inddækningen. Ja, men også sådan, at den her, den kan komme ned helt på tagstenen, og så kan den være for den her. Og så står den glat med den kant der. Sådan frugten, den er sammen med solcellerne. Og så bliver den ikke svækket ved, at den har den skæring lige over lægten der. Sådan. Erik, inddækningen den er skåret til nu og klar til at blive sat på, men du har sat et ekstra bræt på i forlængelse af. Ja. Det her bræt, normalt der går det hele vejen ud her, og så korter man det af, så det passer med tagstenen. Så saver man ned i brættet her, afhængig af, hvor høj tagstenen den er. Og det er selvfølgelig fordi, at inddækningen den skal have noget at ligge på her, så det ikke bliver utæt den vej opad. Og når den så kommer ned og flugter med solcellemodulet her, inden den bliver fastgjort, sådan, så ligger den ned på det bræt der og påvakker flexen, så den ikke er utæt til over bunden, som normal inddækning på et Velux og alt muligt. Ja. Og så er der noget, du er ikke alt for stolt af kilen op ved din venstre hånd op. Du sagde, at den var lidt for stor, kilen her. Ja, men det kan klares med en gang fuglemasse. Ja. Selvfølgelig skal den skæres pænere til. Ja. Den bagerste her, den er tæt. Ja. Så, men det er sådan set klart, og så skal sideskørte på, hvor der også er lidt tilpasning. Ja, og der skal sideskørte passe afhængig af højden på tagstenen. Der bliver den her løftet op og ned, og det vil sige, at selve skørtet, den nederste del af den, skal selvfølgelig tilpasses inddækningen. Ja. Og det gør man altid alligevel. Ja, og det starter op egentlig, hvor du har knækket på inddækningen. Det starter her, samtidig lidt afhængig af, hvor skæv at tagfladen den er, fordi hvis den her den nu ligger 2 cm længere nede, og vi har rettet det op, så kan det godt ske, at skørtet det kan gå på alligevel. Men det er tilpasning. Ja. Ren tilpasning. Ja, og så den sidste ting, det var, at vacuumflexen hernede, den har du faktisk delt på 2. Den er delt i 2, og det er fordi, jeg synes personligt, at det ser dumt ud, hvis den kommer helt ned og ligger hernede. Og det kommer jo også an på, hvordan stenen den passer, hvordan lægtafstanden, hvad det er for en sten, om det er eternit, eller planeternit, eller tagpap, hvad pokker der. Det bestemmer man lidt, når man får den sten. Hvis den nu ikke er længere end sådan her, så skal det selvfølgelig heller ikke være længere end sådan der. Nej. Det der synes jeg ser bedst ud. Og så sparer vi lidt materiale også samtidig. Så kan man halvere den, og så halverer man også omkostninger. Og der har vi sidskrevet til at lægge her. Og så tager jeg et mål fra overkant af solcellen ned til bunden af elementet. Der er 4 cm. Så sætter jeg 4 cm af der. Og så op ved knækket her, der har jeg 6,5 cm. Så sætter jeg 6,5 cm af der, det er ikke ret meget, det skal der. Og så kan jeg gå herop og lige tage et tjekmål op på næste lægt. Den er 6, og det vil sige, at der kan den godt være. Så jeg skal bare have den trekant her skåren af. Og den mærker jeg op her. Sådan, så skal jeg lige den. Ja, Erik, du er i gang med topinddækninger nu? Vi tager topinddækningen og sætter løs op i aluinddækningen, som sidder på solcellen, og mærker den trekant op, der skal saves af der. Det har jeg gjort i forvejen, men så ligger den her væk. Så det er på inddækningen, lige sige, at der bliver en trekant, der bliver åben. Og den trekant skal vi have lukket. Og det er, at vi anvender sådan en vinkel her, og lægger den der. Og så plejer jeg at gøre den, at jeg sætter sådan en på for overkant af den vinkel så op til den der, og mærker den her, og skærer den. Og så har jeg gjort ligesom
Mesterkokken han plejer at gøre, lave en på forhånd, og den skruer jeg så ned i lægten op ovenfor. Og det er kun for at lukke den trekant der. Men topinddækningen kommer henover? Topinddækningen kommer hen og lukker det hele her. Ja. Og der bruger jeg lige en selvskærende skrue. Og den får lige en mere. Og så kommer topinddækningen hen og lukker helt hen på den der. Så ved vi, at den trekant derinde, den er tæt nu.